Hey, velkommen til den her video. Jeg har Bob Vind med. Hey. Vi skal ud og tjekke. Efter alt det corona shit, ikke? Skal vi tjekke, efter corona-restriktionen er blevet slut, så er alle begyndt at gå i byen, og Slagelse er blevet meget mere uhyggeligt. Ikke Bob Vind. Hvordan er det i Slagelse? Uhyggeligt. Det er skræmmende. Og vi tænker sådan, hvorfor har du pænt tøj på? Ikke rigtig grund. Fint musikvideo, kun derfor. Så vi skal bare ind og tjekke det, for at se, hvor voldsomt det er. Dengang, der var corona, ikke? Der var det så stille og så fredeligt. Kom og lad os tjekke, hvordan det ser ud nu. Yeah. Black guy. Black guy. Call the police. Super. 12 seconds later. Oh, this is black guy. This is black guy. Call the police, my friend. Call the police. I have to see. No. Police is not here, my friend. Oh, guys. In? Er det hood? Er det hood? Yes. Kom, lad os gå den. Ud og finde noget KFC. KFC? KFC? Mm. What the hell? Amerikansk KFC. Ah, ja. Ikke det der danske KFC, det er for bøsser. Ja. Hvad siger du? This is gay. Ja, yeah. Danish KFC, that's gay. Kun skinnet er godt. Det er det værste ved det nok. Det er kun der skinnet er godt. Yes. Ja. Så går vi ind i det hood. Ja, vi går ind i det hood. Ja. Tror du, vi kan finde nogle flere også, Bravin? Nogle flere black guys? Yes. Tror du, vi kan få... Vi mangler de tre black guys i den her gruppe her. Bravin, hvorfor er det... Hvorfor er det, at vi kun har tre i hele vores vennegruppe, ikke? Ja. Den du er med i vores, ikke? For du bliver black guy, flere sorte venner, end vi har. Men er også ikke... Hvorfor er vi kun tre sorte mennesker i den der vennegruppe? Resten er wiggers? Ja. Men på samme tid, så får vi fået en ny sort ven med, ikke? Så var det en idiot. Fuck dig, John. Hvor er det eneste grund til, at der ikke kan ske der sådan noget, for vi er i byen nu, ikke? Det eneste grund til, at der ikke kan ske der sådan noget, det er fordi vi er to. Normalt, hvis man går alene, så er det bare det. Og folk kigger. Vi er ved at filme. Kig på mig. Ikke for at vinde. Ja. Jeg skal også slikke mig op. Vi har lige været her at gå. Så skal vi se, om der er noget interessant. Yes. Ja. Udover damer. Til for at vinde. Nej. Heller ikke til mig. Det har vi ikke tid til. Ved du hvad? Alle dem, der siger, de laver damer. Fuck laver damer. Fuck laver. Det handler om at lave penge. Så kommer damerne. Ikke for at vinde. Vind. Ved du, hvad jeg kan se? Hvad? KFC. Oh no, nej, det er Dominos. Ja.